Otto af Næsehorn, 11. og sidste kapitel. Den næste morgen blev Otto hejst ombord på det skib, der skulle føre ham og politimesteren og toppers far til de fjerne filihulige øer. Der var mødt mange børn op på kajen for at se Næsehurene, men da de fik øje på toppers far og hans store røde skæb, begyndte de alle sammen at råbe, må vi se din tænder? Torbers far lå og tog sit gibis ud af munden, og alle børnene klappede. Bare det var min far, der havde sådan nogle tænder, sagde en lille dreng. Det får han nok en gang, sagde Torbers far. Det går helt af sig selv. Åh, oh, mand, sagde den lille dreng. Det glæder jeg mig til. Så vil jeg låne dem, når jeg skal være rigtig fin. Også havde fået et tygt reb omkring maven, og en stor kran løftede ham op i luften og satte ham forsigtigt ned på skibet. Otto var i vældig godt humør, og da han hang i luften under den store kran, udstødte han nogle sære, brummende lyde. Hvorfor siger den sådan? spurgte en lille pige, der stod og suttede på en ispin. Fordi det, det kiler, sagde Torre. Han løb også ned for at sige farvel til Otto. Han var lidt gnaven, for han var bange for, at han ikke ville tjene så mange penge, og så ikke længere stod i Café Den Blå Jeg Der løve holdt meget af penge. Men mens han stod der på kajen og surmulede, fik han en god idé. Nu har jeg det, råbte han. Jeg vil kalde min café for Café Det Gule Næsehorn. Og så skyndte han sig hjem for at male et nyt skilt til at sætte over døren. Da Otto var kommet ombord sammen med politimesteren og søndenvognets hø, råbte skibets kaptajn. Afgang! Kurs mod Fidihuliøerne! øerne! fik en knustur af sin far, der var lige ved at trykke alt luften ud af ham, og hans mor fik ni store smækkys lige midt på munden. Så tog ud skibet, sømændene løb rundt mellem hinanden og så vældig travle ud, og Otto udstødte sit livs største og flotteste honk. Øverst op i et røde hus sad fru Flora og herr Holm og drak morgenkaffe, mens de kiggede ud over havnen. Se, sagde fru Flora, der sejler et næsehorn på et skib. Det er da underligt så mange næsehorn, man ser i disse Det er det samme næsehorn, som vi så i går, sagde herr Holm. De skal til Fidjuliøerne og ligge under palmerne og spise bananer sammen med politimesteren. Kaffe, sagde fru Flora. Ja, de må tage lige så meget kaffe, de kan drikke af Holm. Og så tog hun her hånd og smilede til ham. Skibet sejlede ud af havnen, og børnene på karen vinkede til Otto, så de fik ondt i armene. Længe kunne de se Otto som en lille gul klat på det hvide skib, og længe kunne de blive ved med at høre nogle små honk derude fra havet. Det var Otto, sagde Vigo og sukkede: Hvad skal vi nu lave? Torber trak sin blyant op af lommen og blinkede til ham. En elefant, viskede han. Rød. I det samme kom Sille susen forbi på sin lille gule cykel. Hej, Sille! råbte Torber. Se, der sat er så vores næsehorn! Sille så ud over havet og rystede på hovedet. Topper, sagde hun, du er skør, det der ude er ikke noget næsehorn. Det er et ganske almindeligt skib. Så sprang hun på sin cykel og drønede videre, så sukkede. Ikke nemt at have en kæreste, sagde han til Vigo. Blår, sagde Vigo og gylped Og det var, hvad han mente om det sag. Slut på Otto Neson.